Hey, hvem er du? Hvor kommer du fra? Hvad laver du her? Har du en aftale her? Ja, på en måde, Knud. Vi har en aftale, hvis du ikke snart stresser lidt nu. Jeg kom her for at hjælpe dig. Du har jo så meget at lave. Alle de samtaler med unge mennesker, og hvad nytter det, og hvad hjælper det egentlig? Nej! Hvad har du gang i? Er du fuldstændig vanvittig, mand? Du smider alle mine vigtige papirer på gulvet. Det er 30 års arbejde og alle mulige psykopater og alt muligt og sådan noget. Hvordan kunne du gøre det? Jeg arbejder i over 2.000 år uden fridag. Okay. Nej, det var da lang tid. Hvad hjælper det overhovedet? Hvad har du gang i? Hvordan kan du gøre det? Du smider alle mine vigtige papirer på gulvet. Det er 700 timers arbejde. Det er meget, meget vigtige papirer på samtlige forbrydere i Danmark. Ja, der er sagt. Ja, okay. Ja. Jeg tager så snart forkert på den der rapport. Men... Det er jeg meget ked af. Hvad hjælper det? Hvad nytter det overhovedet? Jeg hjælper dig. Tak. Hvad er det for noget, du har gang i, mand? 700 timers arbejde. Skål. Ja, og alle seksualforbrydere i Danmark. Hvordan kunne du gøre det? Peter Lundin og alle mulige andre, jeg har her, mand. Peter Lundin svin. Det er ikke den der journal med mig, den forsvinder. Det er et mindre beløb. Nå, okay. Nå, hvordan kunne du gøre det? Der var ikke mening om at købe noget. Det var ikke sådan, det var først en national lån, der blev afskrækket. Jeg vidste ikke, der med der. Nej. Okay, ja. Hvor længe har jeg haft dig som psykolog? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det vidste du ikke nok. Nej. Okay. Nej, Knud. Nej. Det er fremtidens løsning på problemerne. Misbrug, jeg har brug for nogle penge. Tak. Det er også Kenny. Det er så tur. Ja. Hvad vil du foreslå ud over mere kaffe? Jeg vil foreslå Viagra. Okay. Det er altid godt. Jeg filer over mine hårde hver dag. Ja. Jeg er glad at helvede, der går i højsko, når man er hårde. Det er bare et problem. Det er hårdt. Nej, Knud. Det er den bedste prøve, jeg har haft indtil videre. Nej, Knud. Det er fremtidens løsning på problemerne. Piller. Hurtige, smarte, effektive. Og dig. Du sparer en masse tid. Masser af tid, du kan bruge på alt muligt andet. Såsom... golf. Whisky. Damer. Golf, whisky og damer. Og bare vent. Jeg skal nok få dig.